Så er der jo en ting, du skal sige med det er snyd. Hvad var det, du ville sige, Irene? Jeg skal ikke sige Du var lige så kæk før. Nej. Har vi John? Præsentation. Ja. Ole har vi glemt. Ikke fair. Ja. Godmorgen. Ja, den fik jeg ikke lige gang i går, men nu må vi jo se, om vi kan indhente det for søndag. De andre skal have lov til at sove. Han skulle være tvunget til at blive noget længere op, så han kunne sove længe. Så er vi vågnet op til snevejr. Ole sover dernede. Der sover John. Og Irene har sovet der. Og så har Tobias sovet derinde i den lille Hennessy med lommelamp tændt, kan jeg da se stadigvæk. Nå, det var smart. Og så kan man jo næsten ikke se den er mok der. Ja. Næsten. Ja, badabadu. Hold op. Ja. Ja. Der er godt nok masser af sne. Og så har Sten sovet derinde i hans amok. Ja. Og Søndermand lige tæt på. Snifnuk. Godt nok store. Det er godt nok helt vildt store snefnuk, der kommer ind lige pludselig ind imellem. Ja. Der mangler lige skorstenen der, eller kappen. Det var næsten også et stykke stof, sådan lige til at sådan over en statue kan komme igennem. Men ting ikke kan komme igennem. Skal vi sætte noget vand over til kaffe? Kaffe. Nå, undskyld. Ja, te. Ja, det har jeg. Hvis der er mere tilbage. Det er blevet koldt. Jamen, det kan da varmes. Jeg vidste det vand fra i går. Ja. Vil du være kameramand? Ja, det kan jeg godt. Ja. Hvornår bliver de... Slet af med at spørge. Jeg synes, jeg kunne gå med mumlen som lidt. Det synes jeg nemlig også. Og så bliver der stille. Og så kommer man ind igen, så tænker jeg, Hvornår gik du på? jeg har været en 11. Nej, det har vi sgu ikke. Nej, det er ikke. Ja, Ja, det er godt. ja. Sådan. Det passer også fra den Jeg tror, jeg skrev en besked. Edison, hvorfor er robotter aldrig bange? Hvorfor er robotter aldrig bange? Hvorfor er robotter aldrig bange? Bange? Ja, hvorfor er robotter aldrig bange? Jeg ser det. Det er fordi, de mangler menneskelig intelligens. Nej, Følelser. det er fordi, de har nerver af stål. Du er så klog, er du. Lige på morgenen af. Fordi de er så... Nej, de har nerver af stål. Det var så dumt. Cirka 40 år. Godmorgen.
Good Du skal morning. godt nok sent op. Nå, der er man lige lidt kæk, hva'? Ja. Hvad så? Kildebjerg, her kan vi tjekke ind. Ja, gør det. Det gør vi. Jeg fik så... Sådan, nu er du Så også. godt. Rene. Det var jeg glad for. Og du er frisk? Er du frisk, Ole? Så frisk. Det er godt. Og du er klar på 60 km. Snecykling. Har du snekærerne med? Ja. Det er en skøn tur rundt. Den nye halv. Hvordan synes I selv, det går med de brød der? Jeg ved ikke, om du kommer nok. Jamen, vi mangler også gløder til bålet. Ja, det er det. Jeg synes ikke rigtigt, det går så godt. Nej, det synes jeg ikke. Nu er vi i gang med kigge. Det morgenmad der, det kan da godt tage sine sorte udsigter. Det er ligesom Hvad med dig? Jamen, jeg har holdt varmen fuldstændig. Arne. Også. Ja. Mig og en af mine venner, som hedder Mads. Vi har haft sådan noget med de forskellige tider, altså vikingetider og sådan noget, fordi der var der også her med solhesten. Og så fandt mig og Mads på vores egen tro, og hvordan solen den bliver trukket rundt. Det er julemanden, der sidder i sin kane og smider julegaver, så den gløder ekstra mig og tryllestøv. Og vi kalder den masser Tobias tro. En Tobias tro, den tror jeg John han hopper med på. Hele julen skifter. Det er ikke til at bygge sådan et relativt billigt, det er til Swift-hjul. Jeg kender en, der kan bygge hjul. Det er noget med... Ja, det går på. Bare for mig. Men det mærkes som om, når det sker, så sker det. Lidt, Susanne. Der er lige én ting, der er vigtig, det er, at de der borer med affald her og rod, dem har vi ikke med på film. De er redigeret ud. Nå, redigeret ud? Ja, okay, så er jeg mere rolig. Skal vi nu til at slette hele filmen for... Man ser dem hele tiden, de der, Ja. de der outdoor-billeder, hvor man bare kan se, der alle har taget alt med. Ja. Dobbelt op, triple. Med Axel på tur. Ja, trailer. Mine fødder bare for at stå fast. Kom godt hjem. Jo, tak i lige måde. Men jeg får lige se, at jeg kan løbe ind i den der økolandsbygruppe der. Ja, gør det. Se om det er noget, eller det er bare endnu et vildt projekt. Ja. Det ser vi. Den i Sønderberg, som jeg helt klart fik, hvis det var der. Ja, men jeg tager en sigt, for det kan ikke være. Vi ses. Det gør vi. Ja. Hej. Hej. Ole er ved at pakke færdig her. Så er Ole klar til at køre dig videre derudad. Cyklen er pakket. Og det regner og sneer. Det regner slet ikke. Er det bare et dryp her for taget? Ja. Det betyder mange forskellige ting. Det er det, jeg synes, det handler om. Alle dem, der ser i fængsel, det er jo skyldig.